Men det er så vigtigt, at vi fortsætter, kammerater. Det er rigtigt, at vi Palæstina. Og man får høre, at som taler fredens sag, men det er så vigtigt, at vi fortsætter, kammerater. Det er rigtigt, at vi fortsætter med at kæmpe for freden. Hvad ved du, mand? Du er en svensk, mand. Bare film løs, mand. Find, hvad du filmer, mand. Hey, hallo. Man har lov til. Jeg prøver bare at politere med ham. Jeg lader lige støtte gas.